Hej og velkommen til min kanal. Jeg har ikke lavet så mange videoer i den her måned, heller ikke sidste måned eller september har jeg heller ikke rigtig lavet nogen. Jeg tror jeg lavede en enkelt september, eller sådan. Jeg kan ikke helt huske det. Men det er simpelthen fordi, for det første, der har været nogle familieproblemer. For det andet, jeg havde travlt med at pynte op til jul og på kostskolen, og der var skal til julestævne her i weekenden, og jeg skal til noget, et eller andet noget. Jeg skulle finde ud af en hel masse ting, om jeg skulle med til det, og møde til at aflyse en masse, fordi at jeg skal op på kostskolen igen og sådan noget. Det skal op mandag, jeg er hjemme nu. Det er den, jeg skal sige klokken. Den er 11. Det er lørdag den 6. december kl. 11. Ja. Og det er derfor jeg bare sådan totalt. Jeg har ikke noget make up på, eller fordi det er sådan en ret trist video. Jeg stopper på. Jeg har været stoppet på min mobil, og jeg har været stoppet på YouTube. Ja, jeg stopper ikke på YouTube, vel, men min mobil har jeg haft nulstillet, og jeg har ikke haft nogen oplader. Jeg ved ikke, om jeg kan finde ud af det, men hver gang jeg sådan skal ringe til nogen, så lukker den ned, så vi skal ind til Telenor, men så ja, og så har jeg også lige fået en cover til den. Men altså, det var egentlig bare lidt sådan lille, sådan, at der skal nok komme nogle videoer, og der skal nok komme noget jule-DIY af en art. Men det bliver bare nok ikke lige nu her. Måske kommer der ind i morgen, eller sådan et eller andet, lave konfekt med mig, eller sådan et eller andet. Det kommer der sikkert. Og der kommer nok også en jule-DIY, tror jeg. Så, men det var i hvert fald bare lige nyt for mig. Og jeg er ikke stoppet på YouTube, bare lige sådan, så I ved det. Hvis I vil mig noget, eller skrive til mig, så skal jeg nok lige linke min e-mail ned i beskrivelsesboksen, så I kan skrive til mig på min mobil, min e-mail, whatever. Men altså, det var egentlig lige alt for mig nu her, og så ses I bare i min næste video. Hej hej.